Danville Arena præsenterer Atlet-koncert. Vores øjne er åbne, nu skal vi stramme os sand. Jeg er klar med et godt forslag. Så vigtigt, at vi husker det, for så bliver livet komplet. En spids på et snørbånd bliver kaldt en... To sekunder! Det er ligegyldigt! Jeg fatter ikke, at jeg næsten røg med på det her! Der er støj på linjen, men nu er bøjningen hos os. Og vi skal nok få den kastet i mål, yeah!